Advarsel. Det kan godt være, at der er nogle frastødende ord i denne video, og husk, at næsten alt, hvad vi siger i denne video, er for sjov, og vi mener det ikke alvorligt. Nyd udsendelsen. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag laver vi en special Urban City video. En ny serie faktisk. Ja, og det kommer simpelthen til at handle om, at vi går rundt i en by og spørger folk og tager jer med rundt og se byen. Og første afsnit, det er i Lyngby. Ja, for vi ved, at vi hader Lyngby. Lyngby er en klam by, og det ligger godt her med Lyngby. Og ja, som du kan se her, så står vi nu i Lyngby. Lige nu står vi i kernen af Lyngby Storcenter, og bag mig, der er deres nye papirønskoncept med forskellige madvarianter. Faktisk er det ikke så flot, som jeg havde håbet på. Altså, jeg har aldrig været i Lyngby, men vi har været her for at forberede, og vi har hørt meget om det her nye koncept. Og det er faktisk ret skuffende. Men ja, som sagt står vi her i kernen af selve Lyngby Storcenter. Jeg ved ikke helt, om man kan kalde det for storcenter, for det er faktisk ikke så stort, men ja, det er Lyngby. Shit happens. Ja. Ja, nu er jeg på vej ned af elevatoren, og vi skal ned til deres papirønskoncept. Og ja, man kan godt se, at det er lidt opgraderet, så ja, nu er vi hernede. Okay, jeg står lige nu på Lyngby Private Skole, som er en skole i Lyngby. Ja. Man kan ikke rigtig se andet, end at den ligger i Lyngby, og så ved jeg faktisk godt, hvad det betyder. Hvilket at den er klam. Og jeg tror også, der kan være klamme børn på den her skole, fordi hvad jeg kan se, så ja. Men i hvert fald, det var faktisk også her, hvor der blev holdt bridge-turnering. Og vi vil også lige gå derind og se. Vent lidt. Er du så skriner? Ja, så det her det egentlig var Lyngby Private Skole. Jeg sagde skrid for helvede. Og sådan ordner man børnene herhenne. Okay, lige nu der står vi her ved, hvor selveste bridge-turneringen er blevet afholdt. Og der er faktisk en i gang lige nu. Så lad os egentlig bare lige tage et lille sneak peek inde til bridge-turneringen. Okay, så vi kan lige hurtigt tage et lille kig ind til bridge-turneringen. Bob? Der er ikke nogen bridge-turnering. Jo, der er. Du sagde, det ville være i dag. Hvorfor er der ikke nogen her? Jeg har aldrig noget at gøre med mine artikler. Der er ikke noget herinde. Prøv selv at se for helvede. Jon! Okay, jeg ved ikke helt lige, hvorfor der ikke er bridge-turnering herinde, men det var i hvert fald herinde, at den var der. Så, ja, hvad? Skrid lige for et barn! Nu står vi her på Lyngby Hovedgade, og ja, der er ret proppet faktisk, og det forstår jeg ikke så meget af, fordi vi er i Lyngby, som sagt. Ja, som jeg sagde tidligere, shit happens. Så ja, vi er i Lyngby lige nu, som du kan se på Lyngby Hovedgade. Ja, og vi viser jer lige et billede senere. Tak fordi du så med. Og husk at se vores andre videoer, som vi har lagt op. Der er link i beskrivelsen og heroppe. Farvel. Kommer den unge version af Kim Kardashian. Helt fra Rusland. Sig velkommen til Sim Kardashian.